Fremtidens gadelampe, A-lampen, er skabt i et unikt samarbejde mellem offentlige og private, med bare 1,5 år fra idé til produktion. Hvis man vil gøre noget alvorligt ud af klimatruslen, så må man gribe enhver lejlighed, man kan finde. Og for vores vedkommende blev det, at vi skulle alligevel have lavet en belysningsplan. Vi skulle alligevel have gravet kabler ned og sådan noget. Og så, gik jo pænt i spænd, bortset fra, at vi lige manglede en lampe til det. Og når den ikke eksisterer, så må man jo udvikle den, og det er det, vi har været med til. Albertslund Kommunes udfordring, det er byens behov for modernisering og renovering. Det er en stor opgave, og i den forbindelse har politikerne vedtaget en meget ambitiøs klimaplan, og et element i den her klimaplan, det er netop udskiftning af vores belysningsanlæg, som er gamle og nedslidte. Og det satser vi på, skulle gerne ske med fremtidsteknologi. Albertslund Kommune får økonomisk støtte til projektet fra Elforsk og tager kontakt til designeren Mads Odgaard, der har mange års erfaring med udendørslys. Den oprindelige plan med lampen var at kunne bruge sparepærer og LED i samme lampe. Men så løb udviklingen med os, og LED blev så veludviklet, så nu vil vi kun bruge LED i lampen. LED-lys kender vi for eksempel fra moderne cykellygter. Og udover at dioderne holder utrolig længe, så bruger de meget lidt strøm, og man kan uden videre skrue op og ned for dem. Ved at have LED'erne i en krans, kan du tænde og slukke nogle af dem. For eksempel så du ikke lyser ind i en lejlighed, men kun lyser derhen, hvor du skal bruge lyset, og derved spare energi. DTU udviklede en computermodel, der kunne beregne lysmængden og lysfordelingen. I gamle dage ville man have en pære, der lyste indirekte. Det vi gerne vil nu, det er at lyse direkte derhen, hvor vi skal bruge lyset. Det er vigtigt, at en lygte giver en fornemmelse af tryghed, og derfor skal man kunne se lygten lyse. Ikke bare ned på jorden, men også lygten i sig selv. Så når du ser en række af dem stå på en sti, eller i et stiforløb, jamen så siger du til dig selv, at jeg har lyst til at gå derhen, jeg tør godt gå videre. Jeg kommer ud til Philips med lampens yderform, og for Philips er udfordringen så at få teknikken lagt ind i, få placeret LED'erne, få lagt en ring, som både er til afblænding og beskyttelse mod hærværk, og så få lukket hele lampen, så der ikke kan komme insekter og skidt ind i den. Philips fremstillede 5 prøver, som Dong Energy godkendte, og de blev så stillet op i Albertslund, hvor vi kunne gå rundt og kigge på dem, om de opfyldte de krav, vi havde forventet, og også det rent æstetiske, når man så dem i sammenhæng i bybilledet. Mod slutningen af processen gennemfører DTU en række lystekniske målinger for at vurdere A-lampens styrker i forhold til farvegengivelse, lysfordeling og lysniveau. Målet har været at skabe en lampe, der kunne lyse dobbelt så meget og bruge halvt så meget energi. Og der er vi næsten ved at være. A-lampen sættes nu i produktion og bliver markedsført af Philips i hele Norden. Og erfaringerne fra processen med at skabe den nye lampe vil blive brugt i forbindelse med et nyt spændende projekt, Gate 21. Gate 21 er en ny form for offentlig-privat samarbejde, hvor en række kommuner, private virksomheder og forskningsinstitutioner går sammen om fælles projekter, hvor man udvikler, afprøver og laver innovation inden for grøn teknologi.